Hej så alle sammen, og velkommen til den her video. Lige nu kan I se Extra Fry logoet på min skærm. Det jeg vil fortælle lidt om, det er om tastatur, som jeg fik af Extra Fry her til det land, som jeg har været til. Og lad os hoppe lidt ind i, hvad det er for noget, vi har været i. Det I kan se her er nogle klip fra da vi fik tastaturet og den lille unboxing, som jeg har lavet. Tastaturet er et rigtig lækkert mekanisk tastatur med noget af det fedeste lys, jeg nogensinde har set. Det er et rigtig lækkert tastatur, der er nogle dejlige makroknapper, og de er rigtig lækre at trykke på. De larmer heller ikke ret meget. De er meget billige, de koster 1100 kroner. Til landet var det sat ned til 700 kroner. Deres hjemmeside kan I også gå ind og se, hvor meget det koster, og kan I selvfølgelig bestille. Der er uden lys kan man også få det, selvfølgelig. Indtil videre har de ikke særlig mange produkter. De har to keyboards, hvilket er det samme, bare med og uden lys. Og så har de en harddisk krypteringshaløjse, hvor der ligesom kommer en kode på, så du kan låse din harddisk og låse den op med en pinkode, som du selvfølgelig selv vælger. Som sagt, var der da de krypteringsting, som I kan se på skærmen lige nu. Det er de... Det ligner sådan nogle små iPhones, hvor det egentlig bare er en pinkode. Ret kedelig iPhone. De sælger også musemotter, som I kan se lige der. Jeg har også fået en rigtig fed musemot, og de er rigtig behagelige. De har de lækreste kanter, som så at musemotten ikke går i stykker, fordi det døjer man rigtig, rigtig meget med, med musemotter, fordi man slider sin arm op og ned af kanterne. Som I kan se, er der det fedeste lys der på tastaturerne. Det er noget, som jeg synes gør vildt meget. Jeg synes, det er så blære, det der. Jeg elsker blære. Blære i udstyr er bare det bedste. Det er så fedt. Nu kan I se, nu får vi lige over lidt mørkere, så vi kan se, hvordan det ser ud i mørke. Desværre er der ikke noget musik på lige der fra stedet, fordi copyright selvfølgelig. Men Hvis det der er det tastatur eller noget for jer, så gå ned i beskrivelsen og kig på det link, der er dernede. Og tjek dem ud. Det er super, super fedt. Det er virkelig et firma, som jeg tror, der vil nå langt. Sådan er det. Men ja, vi alle sammen har fået sådan et. Og ja, det virker super, super fedt. Jeg elsker det med, at man kan sætte equalizer på, som I så der, at den ligesom kan gå amok til musikken, bare... Det synes jeg, det var fucking vildt. Men tusind tak, fordi I gad sig med, og husk at gå ind og tjekke deres hjemmeside. Så ses vi en anden gang. Hej hej.